Hvad med at vælge noget rigtigt? Vælge med hjertet. Noget, der kilder alle de rigtige steder. V8, Land Rover, Diesel, Defender, masse omdrejninger. Noget, der virkelig sætter et smil på læben. En rigtig mands valg. Hvorfor vælge noget uden charme? Vælg noget, der virkelig kilder i bukserne. I stedet for, ja, det her. Puha. Defender. Tilbage til noget, der virkelig er lækkert. Et rigtigt legetøj. Vilde køreegenskaber. Fart over feltet. Ingen udfordringer Defender ikke kan klare. Om det er sne, slud, regn, den klarer alt. Håndbygget af rigtige mænd, der ved, hvad det handler om. Hvorfor vælge det her, når du kan vælge det her? V8 og endda mere miljøvenlig end Tesla. New Defender V8. Line Rover.